Min plan, da jeg var færdig med folkeskolen, det var, at jeg ville på gymnasiet, fordi jeg ville rigtig gerne være advokat. Efter 5 måneder på gymnasiet fandt jeg så ud af, at det ikke var mig alligevel. Jeg duer ikke til at sidde stille. Jeg har brug for at kunne mærke, ej, hvor har jeg givet den gas i dag. Jeg har ikke brug for at komme hjem og have ondt i hovedet, fordi at jeg har kigget ned i computeren hele dag. Så startede jeg på mureruddannelsen. Jeg fik mange kommentarer, der hed, at jamen, det kunne jeg sgu da ikke blive, fordi jeg var kvinde. Og jeg tænkte, nå okay, men det er jo din holdning. Det er din holdning, så det er fordi, du ikke har mødt nogen stærke kvinder, ikke? Min familie var nok dem, der var allermest skeptiske af dem, jeg overhovedet har mødt. Og mit vedkommende, så blev jeg taget rigtig, rigtig godt imod. Man bliver hurtigere venner med folk, fordi der ikke er så mange, man ligesom skal tage højde for. Og der er bare meget mere roligt i forhold til, at der er en popfyldt gymnasieklasse. Det kan jeg godt lide. En helt perfekt dag, der er det bare en hel dag i værkstedet, ikke? Altså, så det der med, at det ikke er skole som sådan, det er bare arbejde. Der er en dag om ugen, hvor vi sidder stille. Det er, når vi har matematik. Ellers så er vi på værksted og bygger vores mure og laver vores ting og pjatter og fjander med hinanden. Ikke? Så det passer bare perfekt til mig som person. Det giver mig det, at jeg kan få lov til at få brugt min krop. Jeg kan få lov til at se de fremskridt, jeg gør mig for hver mur, jeg bygger. Min familie kan se de fremskridt, fordi jeg tager billeder og viser dem. Så nu siger de, at de ikke er et øjeblik i tvivl om, at jeg har fundet mit kald. Så jeg skulle bare lige vise dem, at jeg egentlig godt kunne. På sigt, der drømmer jeg om, at jeg kan bygge mit eget hus fra bunden af, og så sælge det. Så købe en ny grund og fortsætte på den måde. Men jeg kunne også godt overveje at købe gamle huse og renovere dem, og så sælge dem igen. Jo flere hus jeg får købt og sat i stand, jo flere steder kan jeg køre rundt, og så kan jeg pege over for alle mine venner og så sige, ved du hvad, det har jeg bygget. Og så kan de tænke, høj, hvor er det flot, ikke? Det synes jeg er lidt fedt, der kan jeg blære mig lidt på den måde.